dukkehus. Det sagde han kun. Han sagde noget om dukkehuset. Hvad sagde du, Magnus? Ikke noget. Jeg sagde ikke noget. Okay. Jeg sagde kun noget. Hvorfor viskede I så? Men det er fordi, at jeg ikke skulle gætte, hvad det var. Du skulle ikke gætte, hvad det var. Man kan gerne gætte, hvad? Hvad med mig? Nej! Ikke gæt. Gulerød. Ikke gæt. Hun. Ikke kat. Lise kat. Ikke kat. Ko. Eva. Ikke kat. Spis din mad, ikke? Hundegård. Ikke kat. Gris. Lad være, Eva. Hundebrød. Hold op, Eva. Hun er lort. Eva, skal du spise lidt din mad, Musi? Hun er lort. Spis lidt din mad, skat. Jeg sagde, hun er lort. Altså.